det er altid med de sidste to klubber, jeg har været i, der har det jo også været et tema. Og heldigvis er det lykkedes at komme i finalen begge steder. Og hun kan jo også vinde den ene af dem. Så det har været en del af min trænergærning i mange år. Det her job, det er jo et komplekst job. Det kræver mange ting. Der er nok ikke rigtig nogen, der kan sige, at de har alle kompetencerne for at kunne bestride jobbet, men jeg føler mig godt rustet, og føler godt, at jeg kan bidrage til en masse, og meget af det, jeg går og laver i dag, er jo også meget erfaringsbaseret. Så det glæder jeg mig for selv også over, at kunne reflektere videre over de erfaringer, jeg har gjort mig, både på nationalt og internationalt niveau, og bringe det bedste af det ind i Bjerringbro Silkeborg sammen. Jeg har egentlig haft fornøjelsen af i mange år nu at arbejde sammen med de allerdygtigste, både i Polanser, i OB og i Kolding. Og så man kan sige, jeg håber, jeg kan bidrage med, at jeg synes, jeg har en del erfaringer i forhold til at få de allerbedste til at fungere. Der skal gøres plads til forskelligheder. Det betyder ikke, at vi ikke skal have det til at fungere sammen også som et team, men det dem, der kender mig, ved, at der bliver gjort plads, men aldrig sådan på bekostning af teamet, men det er sådan, at dem vi måske engang imellem har lidt bøvl med, og dem vi engang imellem synes gør tingene på en lidt anden måde, end man selv synes, det er tit også den modstander, der har en masse bøvl med.